Jeg hedder Louisa Kruse, og jeg studerer dansk, og jeg er på snart 3. semester. Jeg er på SDU. Ja, jeg hedder Sofia Tidemand, og jeg læser sammen med Louisa på dansk på Syddansk Universitet på 3. semester. Jeg har valgt H.C. Andersen som skole, fordi jeg er helt pjattet med H.C. Andersen. Det var så nemt. Ja. Ja, jeg har haft 2 overvejelser, da jeg valgte H.C. Andersen sommerskole. Den ene ting var ligesom Louisa, jeg synes, at det er et rigtig spændende emne. Og den anden ting, så var det, at vi har en utrolig lang sommerferie, og så kunne vi tage et fag i sommerferien, og så få et fag og en eksamen mindre næste semester. Og vi har rimelig mange fag næste semester, så derfor lettede det trykket lidt, at man kunne bruge en af de 8 uger, man alligevel har på. Og så var det et fantastisk emne. At tage sommerskole på den her måde, det er rigtig intensivt, og nogle dage er man helt kvæsset, når man kommer hjem, men man får også viden på en anden måde, end når man sidder 2 timer i et klasselokale, fordi at man har mere tid til at fordybe sig, og man får flere forelæsere, der kommer med forskellige vinkler på tingene samtidig, sådan at man ikke ligesom glemmer, hvad der skete dagen før, fordi det sker egentlig samme dag igen, så man får sådan lidt mere rundt billede af emnet, fordi at det bliver proppet lidt mere intensivt ind i hovedet. Altså, jeg tænker, at de tyske deltagere, de giver også en forståelse for deres uddannelsessystem, og det er det, man snakker om, og de får en forståelse for, hvordan vores fungerer. Os, der læser i Odense, vi bor hjemme, som vi plejer, men dem, der kommer fra Tyskland, de er indlogeret på, jeg ved ikke, om det er et Gabin. Gabin. Ja. Så de har ses om aftenen, men der er mulighed for, at man kan planlægge. Vi arbejder i grupper, fordi vi skal lave et projekt, som vi skal fremlægge i morgen. Og der har jeg hørt, at nogle af holdene mødes på en café om aftenen og snakker emnet igennem, fordi vi har ikke sindssygt meget tid til at lave de her projekter, så nogle gange har man brug for lidt tid om aftenen, og vi har jo først fri klokken 6 nærmest, så hvis man skal mødes, så skal det være om aftenen. Og så slutter vi af i morgen med en festmiddag. Ja, når det hele er overstået, ja. Det er præcis. Jeg vil helt sikkert tage på et sommerkursus igen, hvis der var et emne, der bød sig, og som var spændende. Fordi som Sofia også var inde på, så har vi en lang sommerperiode, som godt kunne bruges med sådan en uge her. Men det skal være et spændende emne. Ja, jeg er helt enig med Louisa. Hvis det ikke er et emne, man interesserer sig for, så er det virkelig 5 hårde dage, fordi at man er her fra morgen til aften, og man skal skrive en opgave bagefter også. Så hvis det ikke er noget, der interesserer en, så vil jeg heller ikke vælge det. Men hvis det var et spændende emne, vil jeg helt klart gøre det igen også.